I dette produkt har vi fokus på sundhed og i den forbindelse det mentale sundhedskram. Her har vi valgt at gå ud fra en praksisfortælling, som handler om Silje, der udviser udadreagerende adfærd og ofte har et højt arousal-niveau. Silje er i børnetilbuddet på krisecenter, og når hun står i de her situationer, så virker hun ukontaktbar. En dag der blev Silje frustreret, da hun ikke måtte tage en andens legetøj. Hun spændte i hænderne, råbte, blev ked af det og skubbede et andet barn væk. For at hjælpe Silje skabte jeg et roligt og genkendeligt rum med en stjerneprojektor, meditationsmusik, bamser, tæpper og puder. Det hjalp hende til at finde ro og udvise en mere afslappet adfærd. Over tid har hun begyndt selv at efterspørge denne aktivitet, når hun har brug for at falde til ro. Det første begreb i KRAM er kompetencer. Det dækker over læring, relationer, færdigheder og forståelse. Typer fokuserer på livskompetencer, der er nødvendige for at mestre vores hverdagsliv og bevare kontrollen over vores eget liv. Ifølge Typo er selvkontrol en af de vigtigste kompetencer. Selvkontrol indebærer at kunne styre sine følelser og sige nej til uhensigtsmæssige valg og udskyde behov. Høj selvkontrol giver bedre styring af tanker, følelser og adfærd, mens den lave selvkontrol kan føre til adfærdsproblemer, koncentrationsbesvær og udfordringer i sociale relationer. I praksisfortællingen har Silje svært ved sociale situationer og reagerer uhensigtsmæssigt, hvilket kan tyde på en nedsat selvkontrol. Afspændingsaktiviteten hjælper hende med at finde ro og opnå en mere hensigtsmæssig adfærd, og med tiden får Silje også kompetencen til selv at efterspørge denne aktivitet, hvilket styrker hendes selvkontrol. Det næste begreb i KRAM er relation. Flere studier har fulgt en gruppe mennesker siden 1938, som tydeligt viser, at velfungerende sociale relationer og fællesskaber, som er betydningsfulde, er yderst vigtige for at opleve trivsel, mental sundhed og generel livskvalitet. I praksisfortællingen nævnes der, at Silje tager et andet barns legetøj, selvom hun ikke må, og hun går hen og skubber barnet. Relationer er essentielle for at have nogle gode, velfungerende og betydningsfulde relationer, er i dette eksempel vigtigt at have fokus på, at der bliver arbejdet med Silje om, hvordan man kan være i sine følelser, uden at reagere på en måde, hvor en anden bliver ked af det. Dette kan blandt andet gøres gennem afspænding. Det tredje begreb i KRAM er accept. Ved accept handler det om, at man er i nuet og at acceptere de tanker og følelser, der kan være, fordi man nødvendigvis heller ikke kan lave om i de ting, der sker og det, man føler. Der er her fokus på, at der er værdi for en selv. Og i praksisfortælling er der fokus på, at Silje er en del af den her aktivitet, hvor hun kan falde til ro. På den måde så kan Silje også få lov til at være i sine følelser, uden at der er andre børn omkring hende. Hun kan øve sig i at være i nuet og lære at være i de her følelser, uden at det nødvendigvis skal skabe konflikter. Det fjerde begreb i KRAM er mestring. Mestring, det er en måde at mestre forskellige situationer på, og det kan forklares som en strategi, man bruger, når man står over for en situation, hvor man ikke ved, hvordan man skal reagere. Her kan man have en adfærd, som eksempelvis kan være udadreagerende, hvor man råber og skælder ud. Det kan også være noget helt andet, man gør. Men i hvert fald så handler mestringsstrategi om de her handlemønstre og evnen til regulering af følelser. Og i praksisfortælling ser vi Silje, som spænder i sine hænder, råber og bliver ked af det og udadreagerende. Og det her, det er Siljes mestringsstrategi, og det er hendes måde at reagere på i den her situation, fordi hun føler, at det er den bedste måde. Der kan argumenteres for, at Silje har svært ved den her regulering, som har betydning for ens mestringsstrategi, som så er baggrunden for adfærden. Samtidig kan der også argumenteres for, at den her aktivitet, Silje bliver tilbudt, har en positiv effekt på hendes regulering og læring af denne. Ud fra det mentale sundhedskram kan det være relevant at inddrage ABC for mental sundhed, som er en forskningsbaseret indsats i Danmark med fokus på mental sundhed i hele befolkningen. Ligesom KRAM har 4 punkter, har ABC 3 centrale. Det er at gøre noget aktivt, gøre noget sammen og gøre noget meningsfuldt. At gøre noget aktivt handler ikke kun om motion, men også om aktiviteter som spil, biograftur og mindfulness, der styrker mental sundhed. At gøre noget sammen fokuserer på betydningsfulde relationer, fællesskaber og familie, mens at gøre noget meningsfuldt handler om en generel følelse af mening i livet. Det kan fx være gennem frivilligt arbejde, læring eller tro på egen formåen.